Og nu skal vi have noget tv fra de varme lande, for der er arabisk besøg i Aarhus, og de har taget både kamera, lys og mikrofoner. Det har de gjort med ind til Hotel Marcellis. Hvorfor, Ulrik Lydia? Det er et arabisk produktionsselskab fra Dubai, der er ude at lave en meget populær programserie fra Al Jazeera, altså den internationale arabiske tv-station. De har et meget populært program, hvor man møder araber, der bor i den vestlige verden, og hvor de fortæller lidt omkring, hvordan det er at bo herovre i den anden del af verden, hvis man så kan sige. Og det er altså et program, der bliver set af mellem 80 og 100 millioner mennesker verden over. Og i dag, der er det en Angelali, der er hoteldirektør for Hotel Marcellis her i Aarhus, der bliver interviewet til det her program. Hvad siger du til det? Jeg synes, det er meget godt, at fra Danmark kommer en signal, at hvordan jeg har opnået en statue, en respekt, opnået en økonomisk midler, opnået en respekt for min kultur, og også jeg har respekteret det danske kultur. Jeg synes, det er en indstående, at man de ting, jeg har opnået i Danmark, jeg tror ikke, jeg kunne have gjort det et andet sted i verden. Og det er det, de er interesseret i. Er der noget specielt, du vil fortælle dem om? Jeg vil meget gerne fortælle om mine erfaringer, de danske værdier, som var Danmark også står for. Og blandt andet de værdier, som jeg har bevaret, og uden at Danmark eller nogen af danskere har ligesom straffet mig for. Tak skal du have. Rigtig god. Jeg vil gerne lige starte det her interview med at vise jer et lille blik bagom, for der er faktisk flere kameraer her i studiet, end nødvendigt er. De kameraer, I ser lige nu, de er her ikke for at lave aftenshowet, men derimod for at filme min næste gæst. Det er fotografer, som er udsendt for at lave et program om ham, og det skal de lave til den arabiske tv-station Al Jazeera. For min næste gæst, Inan Galali, han har altså en historie noget ud over det sædvanlige. Han startede som tallerkenvasker, og i dag der er han altså hotelmillionær og ejer 15 hoteller og er også ridder af Dannebrog. Velkommen til, Inan Galali. Tak. Lad mig lige starte med at spørge, de her fotografer, som laver programmet om dig til Al Jazeera, hvor meget har de fulgt dig her de sidste par dage? Ja, siden i går og hele dagen i dag, så jeg skulle lige skifte mellem arabisk til dansk, og også hele dagen i morgen. Så der er nok at se til der? Ja. Inden vi taler videre, så skal vi lige se et lille portræt af, hvem du egentlig er. Ja. Historien om Inan Galali er historien om den amerikanske drøm, fortalt på en blanding af dansk og egyptisk. En 20-årig mand kom til landet, lod fattig, i håbet om at skabe noget stort. Begyndelsen var svær. Fremmedarbejdere var ikke i høj kurs i 1967, og i begyndelsen måtte han arbejde gratis, bare for at få mad. Han levede i en periode som hjemløs og sov i en telefonboks. Men en vilje af stål og evnen til at kaste mange nederlag af sig, betød, at han kunne tage turen op igennem graderne. Fra opvasker, portner, tjener, overtjener op til en direktørstilling som 29-årig. Han købte sit første hotel i 1982. I dag har han 15. Han skulle på mod at have vagt beundring i ind- og udland. Og i kongehuset, hvor han for 3 år siden blev ridder af Dannebrog. Ja, som vi hører i indslaget her, da du kom til Danmark i 1967, der var du fremmedarbejder, som man kaldte det dengang. Men i dag, der er du så hotelkonge og mange millionær. Og alligevel så har din vej derop til, den har også budt på netter i en telefonboks. Hvorfor måtte du ligge og sove der? Ja, fordi det var ikke nogen sted at sove i. Jeg kom uden midler. Jeg har ikke nogen sprogkendskab, eller jeg har ikke nogen penge med mig. Jeg kom med få penge til Danmark, og så det var den eneste sted, som jeg skal varme mig selv i, det er telefonboks. Var det en hård tid, din første tid i Danmark? Ja, det var en hård selvfølgelig, fordi jeg har ikke nogen skabt en anerkendelse, jeg har ingen uddannelse, jeg har ingen sprogkundskab, jeg har ikke nogen som helst, jeg er ikke sporthelt, så det var meget svært og tilpasser mig den danske samfund, jeg skulle yde meget mere for at opnå den erfaring og den respekt, jeg ville meget gerne have. Hvordan kan det være, da du rejste fra Egypten, at du valgte, at du gerne ville bo i Danmark?
Ja, fordi Danmark for mig var meget sådan en fantastisk land. Stod for freden rundt omkring i verden. En fredelig land også, som har sendt mange af sine soldater til fredsstyrker gennem FN i Egypten, hvor jeg har oplevet dem selv. Dengang jeg var et barn derovre, mens de gik rundt i Heliopolis, hvor jeg stammer fra. Så jeg husker dengang, det er sikkert, danske befolkning er en fantastisk befolkning og fantastisk land til at komme til. Svarede det så til forventningerne, da du kom til Danmark? Altså, hvordan blev du modtaget? Jeg synes, det var meget svært tider, fordi jeg har heller ikke forventet andet. Fordi jeg synes, at hver mindretal og hver forskellige raser i en stor samfund, så skal de blive på en eller anden mål behandlet anderledes. Det har ikke noget værd, at ligesom jeg forventet anderledes behandling, fordi jeg har skyldt mig selv, at det er mig, der har ikke udviklet mig selv til at opnå respekten eller til at få en anden behandling. Og derfor jeg har arbejdet måske dobbelt så meget, end danskere har arbejdet, for at få lov at opnå den, jeg vil meget gerne have. Og man må sige, at du har opnået meget, for i dag der er du, som jeg fik præsenteret dig, hotelkonge. Du er medejer af 15 hoteller. Men hvordan fik du overhovedet i første omgang dit første hotel? Ja, det fik, fordi jeg har fået hele trin med trin. Jeg har ikke, jeg har opnået, jeg startede som opvasker, indtil jeg har endet som koncernchef for Damas største hotelkoncern dengang, og jeg var kun i begyndelsen at drive, og det var Vihus Hotelkæden. Og dengang, jeg kunne ikke bare sidde og lære mig i stolen og vente til, jeg bliver pensioneret 30 år i den samme stilling. Og derfor så har jeg været nødt til at starte på min egen Helland-koncern, som jeg startede fra bunden af, og gik og lånte 20 millioner kroner dengang fra banken, som har stålet på mig, at jeg kan godt starte den koncern med, uden at jeg har lagt en kroner på bord som forudbetaling engang. Jeg fik også sagt i min præsentation af dig, at du også er ridder af Dannebrog, men kunne du prøve at fortælle mig om den første gang, du stod på de bonede gulve hos kongefamilien? Første gang, jeg mødte kongefamilien, det var hendes majestæt dronning og hans kongelige højhed, prinsgemalen og også kronprins Frederik. Det var i midt i 70'erne. Dengang jeg var direktør på en af de største hoteller dengang i Danmark, det var Hotel Vihus i Aalborg, som jeg ejer i dag, blandt andet. Og jeg var så stolt. En sådan mand, som fremarbejder i landet, som jeg synes, jeg er meget stolt af den også titel, som fremarbejder. At jeg skal møde hendes majestæt, dronning. Jeg skal stå og tale med hendes majestæt, og tale med prinsgemalen, og tale med kongefamilien. Jeg synes, det ikke en anden sted i verden kan give mig de muligheder. Uanset de muligheder, de økonomiske muligheder, erfaringsmuligheder, respekt, som jeg har opnået til dette land. Og det er en, ligesom en message, jeg vil meget, meget gerne give til de andre fremme, at Danmark er en mulighedsland. De kan sagtens opnå meget mere, end hvad har jeg opnået. De kan sagtens opnå mere respekt og mere midler, og kan være med til at gavne det danske samfund, hvis de yder nogle ting for at udvikle den samfund og udvikle sig selv. Inan Galali, nu er det her tv-hold med dig for at lave et program om dig til Al Jazeera, og når det engang bliver vist, så er der altså over 100 millioner seere, som kommer til at se dig, men også dit billede af Danmark. Hvad vil du gerne vise dem om vores land? Jeg vil gerne fortælle dig, fordi at Danmark har givet mig alle de muligheder, som ikke andre land kun har givet mig. Jeg har aldrig drømt i min vildeste fantasi, at jeg skal opnå en tiende del af, hvad jeg har opnået i Danmark. Og derfor det hjælper ikke nogen, at jeg ser, at Danmark bliver hørnet som en racistland, og den danske befolkning bliver hørnet som en racistland. Det danske befolkning, det kan godt være, at det er nogle enkel holdning, eller nogle enkel personer er racister, ligesom alle andre steder rundt omkring i verden. Men jeg synes, en episode, som skete fra 2 dage siden, jeg var ind på Hotel Vihus i Aalborg, og jeg gik ind på en konferencelokale og bedet min middagsbøn. Og så pludselig kommer 10 forskellige danskere ind på konferencelokaler, som de har lejet det. Og så kommer de ind og siger, hallo, jeg har ikke svaret, fordi jeg er bedre på min bånd. Og så pludselig så de opdaget, at jeg står og beder, og så sagde de undskyld. Så kom jeg ud til dem og sagde, nå, undskyld, jeg har beslaglagt til jeres lokaler. Så sagde de mig, nej, det er os, vi skal sige undskyld, fordi vi har forstyrret dig.
Så det er en dansk befolkning, det er den danske almindelige befolkning, som går på gader, deres holdning til andre raser og andre religioner, det er respekten. Og det skal vi gerne fremhæve ud omkring i verden, end et sted, hvor vi skal bare sætte og være ked af, at nogen anklager os for nogen, som ikke det danske befolkning står for. Det er jo et meget, meget fint budskab, du dermed er med til at sende ud omkring i hele verden. Det vil jeg gerne takke dig for, og jeg vil også gerne sige mange tak for dit besøg, Inan Galali. Den egyptiske hotelkonge Inan Galali fik i dag besøg i Aarhus af verdens største arabiske tv-kanal. TV-stationen er i gang med at optage programmer om araber, der har klaret sig godt i Vesten. Nu kommer historien om opvaskeren, der knoklede sig til tops, så ud til 80 millioner tv-seere. Det er ikke hver dag, Al Jazeera er i Aarhus. De vil gerne føle, hvad jeg har opnået i Danmark. Den verdenskendte arabiske tv-station er i disse dage i Aarhus for at lave et portræt af hotellejer Inan Galali. Serien Et møde i udlandet er særdeles populær og kører på Al Jazeera på 8. år. Produktionsselskabet bag tv-serien har kontaktet den herboende Nidal Arif for at han skulle finde de helt rigtige personer til serien. Jeg har været med til at finde frem til de succesrige danske araber. For at formidle deres historier til de 80 millioner araber, som ser programmet, som blev sendt en gang om ugen. Dansk-egyptiske Inan Galali kom til Danmark som en fattig 19-årig, men ved hårdt slid har han arbejdet sig op i systemet. Han grundlagde Helnan International Hotels og ejer i dag 15 hoteller, blandt andet i Danmark, Egypten og Marokko. Jeg synes, det er en fantastisk historie, som jeg selv er stolt af, når jeg starter helt ned fra bunden. Men Galali, der også er ridder af Dannebrog, vil gerne medvirke indslaget for samtidig at gøre god reklame for Danmark. Og for at araberne får et mere nuanceret billede af landet. Danmark bliver gjort til en racistisk land, som nogen vil gerne gøre det til. Men vi skal også arbejde med, at vi skal give den rigtige billede af danskere. Han har været igennem lidt af hvert. Galali startede med at ernære sig som opvasker. I dag er han mange millionær og et forbillede for mange. Mit opgave her at tale om, hvad det reelle danske samfund består for, som jeg har oplevet. Hvad jeg bliver udsat for, og hvordan jeg fik sejr, og hvordan jeg har opnået respekten. På tirsdag bringer vi et nærbillede af hotelkongen Inan Galali. Inan Galali gik fra at være opvasker til ejer et hotelimperium med flere milliarder i omsætning. Alligevel laver han selv mad og vasker sit tøj, når han er på et af sine hoteller. Så belaster jeg ikke hotellet med min tilstedeværelse. Badeværelset får også en tur. Hvis jeg skal bo flere dage på et hotel, så gør jeg min badeværelse rent selv. Gør du det? Ja, det gør jeg.